En ung kvinde, 7 måneder henne, forsvinder sporløst ved højlysdag. Hvad skete der? Hvorfor vendte hun ikke hjem? Og hvordan hænger det sammen med Penge og hendes ekskæreste? Gå ikke glip af det. Du ser med i Psykiske Efterforskninger. Et projekt med sande og forbløffende historier. Her undersøger folk, der kalder sig clairvoyante, utrolige paranormale fænomener og opsigtsvækkende kriminalsager. Dette hus har stået tomt i 3 dage. Ejeren forsvandt sporløst. Hun tog på markedet i den nærmeste by og forsvandt. Hendes kære slog alarm. Det ligner ikke Svetlana. Hun ville have fundet en måde at få kontakt på. Hun havde ingen fjender. Det er en lille by, hvor alle kender hinanden. Hun havde gode forhold til alle. Svetlana Hrobko blev sidst set stige på en bus mod byen. Hun ringede til mig og sagde, jeg er på markedet. Frakken, jeg har på, er allerede for stram. Jeg har brug for noget løsere. Svetlana blev født og opvokset i en lille by. Hun var forældrenes eneste barn. For 10 år siden døde hendes mor i hendes arme, og hendes far gik bort kort tid efter. Efter at have mistet sine forældre, blev Svetlanas venner hendes nærmeste. Nej, hun mødte aldrig nogen, der virkelig kunne støtte hende. Svetlana blev gravid med en mand, hun havde et forhold til, men hun planlagde at opdrage barnet alene. Hun ringede til mig og sagde, Olena, kan du tro det? Det er en pige. Vi var alle så glade, for en datter betyder bånd og kjoler. Men hvor kunne Svetlana være taget hen i så vigtig en tid i hendes liv? Så snart vi modtog rapporten, tjekkede vi alle hospitaler i hele Ukraine. Politiet mente først, at Svetlana måske blev dårlig under turen, men hun søgte aldrig lægehjælp. Byen var i oprør. Ingen kunne finde hende. Svetlanas venner besluttede at søge hjælp hos de synske. De kontaktede Olena Koretlovs. Jeg ser en hvid kittel på hende. Hun arbejdede inden for medicin. Svetlana uddannede sig til paramediciner på en medicinsk skole og arbejdede først som sygeplejerske i en børnehave og derefter på en klinik. Jeg har det dårligt. Så dårligt. Er hun gravid? Jeg mærker smerte fra hendes privatliv. Hun led på grund af kærlighed. Ja. Alle bedrog og forrådte hende. Hun var meget uheldig i kærlighed. Jeg ser en vej. Penge. Der skulle have været et køb. Så Svetlana var virkelig på markedet den dag, hun forsvandt. Men hvad skete der så? Jeg mærker en tyk, mørk energi. Jeg hører et skrig. Skriget er i et lukket rum. Hun råber om hjælp. Jeg er bange for at sige, hvad der virkelig kan skræmme dig. Lad mig beholde dette billede. Kom tilbage om 3 dage. Den clairvoyante siger, at forbindelsen til den savnede kvinde er så svag, at hun er usikker på, om Svetlana er i live. Derfor beslutter Olena at udføre et ritual. Svetlana. Hun er her ikke. Den anden verden, døden. Hun driver væk, glider ind i et sort tomrum. Jeg kan ikke nå hende. Jeg kan ikke trække vejret. Jeg har brug for luft. Svetlana, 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 Svetlana. Hvad så den clairvoyante i sine magiske spejle? Kan den gravide kvinde være i livsfare lige nu? Politiet fortsætter eftersøgningen. Der er meget arbejde. Det kan ikke gøres på en enkelt dag. 3 dage senere vender Svetlanas venner tilbage til Olena Kurilova. Nyt. Ingenting. Slet ingen nyheder. Svetlana er væk, er jeg bange for. Væk. Hun er ikke længere blandt de levende.
Hun svarer ikke. Jeg hører jamren fra de dødes verden. Hun har en kort kjole eller top på. Jeg så bare ben og en krop, der forsvandt i det sorte dyb. Jeg kan ikke tro det. Det er som en rigtig krimi. Kan den clairvoyante tage fejl? Hendes ritual blev trods alt afbrudt af et knust spejl, og politiet har stadig ikke fundet et lig, der matcher Svetlanas signalement. Vi ved med sikkerhed, hun tog til byen. Vi tog et kort med. Kan du vise os, hvor hun tog hen derefter? Lad os starte i hendes hjem. Svetlana boede i denne by hele sit liv. Ja, Jeg mærker tårer. Hendes mor døde af en alvorlig sygdom. Metastaser. Kræft. yes, sir. Hun sagde, Olena, den eneste person, der elskede mig betingelsesløst, er væk. Der er ingen tilbage, der vil elske mig, som min mor gjorde. Jeg sagde, Svetlana, jeg ved ikke, hvordan din mor elskede dig, men jeg lover at elske dig lige så højt. Efter hendes mors død begyndte Svetlanas far at drikke tæt. Han blev indlagt på vores afdeling med svær alkoholforgiftning. Han var stort set en grøntsag. Vi måtte afklæde ham, vaske ham, skifte ham og lægge ham ned. Det stod på i omkring 5 år. Hun udholdt det alt sammen heroisk. Hendes far døde af alkoholisme, men trods alt elskede Svetlana ham stadig. Fortalte Svetlana dig nogensinde om en kat? En kat, der ikke rigtig findes. Hun sagde, at en slags kat ville komme. Hun så altid den kat før dødsfald eller tragedier. Ja, hver gang. Hun var hjemme, døre lukkede, vinduer lukkede, og katten dukkede alligevel op. Kat eller ej, det er uklart, hvad det var. Hun råbte, men den var væk. Hver gang før nogen døde, så hun katten. Og det mest skræmmende er, at Svetlana så den mystiske kat dagen før hun forsvandt. Hvor skal vi lede efter hende? Hvad skete der med hende? Jeg forstår, at du ikke helt tror på mig. Jeg nægter at tro på det. Hun ville så gerne lære. Hun elskede livet. Det var ikke en naturlig død. Det er skræmmende bare at forestille sig. Men hvem og hvorfor ville dræbe en gravid kvinde? Hun startede en form for forretning, ikke? Ja, Hun arbejdede i omkring 2 år hos en optiker og foreslog så, at vi startede en lille virksomhed sammen. Svetlana og hendes ven åbnede deres første optikerbutik. Hun finansierede opstarten ved at udleje jordandele, hun havde arvet fra sin mor. Hun kæmpede sig opad så godt hun kunne. Hun vidste, at ingen hjælp var på vej. Hun var alene. Hun rejste selv for at købe briller og løb konstant til busstationen efter forsendelserne. Nogle få år senere havde partnerne ikke bare 1, men 4 optikerbutikker. Svetlana begyndte at tjene gode penge og leve godt. Havde hun en forretningspartner? Svetlana Robko drev optikforretningen sammen med sin partner, som blev afhørt og kontrolleret. Vi fandt ingen spor efter kvinden. Der var et gråt køretøj, en samtale, en mand, et hjørne, et sving. De mødtes på et aftalt sted. Det var et romantisk forhold. Han havde børn, en familie. Hun var som en uden for loven. Det var Svetlanas elsker. Hun forelskede sig i ham. 3 måneder inde i deres forhold blev hun gravid. Hun satte aldrig sin lid til det forhold. Hun ville ikke stjæle en gift mand. Det er svært at sige, hvorfor hun havde brug for ham, forstår du? Ja, Ensomhed. Du kan ikke bebrejde hende. Svetlanas ufødte barns far kunne teoretisk set have haft et motiv til at skaffe sig af med sin gravide elskerinde. Men hun havde ingen klager over ham. De skiltes i mindelighed 6 måneder før hendes forsvinden. han sagde klart til hende, jeg kan ikke love ægteskab, men jeg vil hjælpe, så godt jeg kan. Jeg er Andrei Lisiuk. Hvornår så du sidst Svetlana, før hun forsvandt? En dag eller 2 før. Hvad var jeres forhold? Venlig. Vidste du, at I måske skulle have et barn sammen? Måske. Har du et par minutter til at tale sammen? Jeg er ikke interesseret.
Hvorfor opfører manden sig så mærkeligt? Kan han vide noget, som han nægter at sige? Led efter en mand. Men gør det meget forsigtigt. Jeg vil være bange for en som ham. Du får brug for hjælp fra politiet. Nu har efterforskerne deres egen teori. Ligesom Olena Kurilova mistænker de, at en mand kan være involveret i Svetlana Robkos forsvinden. Så det er rating. Jeg tror ikke, det går ikke. Og jeg vil gerne mødes personligt med Olena Kurilova. Hendes udtalelser stemmer overens med en af vores arbejdsteorier. Det er godt at møde dig personligt. Kan du dele oplysninger med efterforskningen om, hvor Svetlana befinder sig? Jeg så Svetlanas billede. Jeg spurgte, hvor jeg kunne finde hende, men svaret var tavshed og kulde og et nøgent lig. Jeg fornemmer en voldelig død. Jeg ser et køretøj og en mand. Hun havde en affære med ham. Og der er en anden mand. Barnets far, det er ikke ham. Ja, der er sandelig en anden mand. Køretøjet var gråt. Hun stiger ind og lukker døren efter sig. Hun siger hej. Hun kender ham. Det føles som et opgør. Du skylder mig noget. Du lovede det, siger hun. Lovede hvad? Penge. Du lovede mig penge. Krævede Svetlana penge af ham? Ikke hans penge. Hendes. Hun spurgte, hvorfor han tog hendes penge. Havde han lånt dem? Han tog dem, og nu har hun brug for dem. Under interviews med Svetlanas venner lærte vi, at hun opbevarede sin indtjening hos en gammel bekendt. Hun havde planer for pengene. Hun ville købe ejendom. Ja, hun forhandlede om at købe en lejlighed netop den dag. Svetlanas bekendte opbevarede $25,000 for hende. Han påstod, at de lå i en bankboks og lovede at levere dem tilbage efter anmodning. Hun sagde, jeg skal føde snart. Jeg har brug for pengene. Giv dem tilbage. Hun havde et stort hus, men ingen mand. Hun kunne ikke klare det alene. Hun skulle have barnet, men hun havde intet kloaksystem og måtte bære vand fra brønden. I 8 år har Svetlana drømt om en hyggelig lejlighed med varmt, rindende vand. Det var noget helt utroligt for hende. Anna Brezet er en noftørst. Da hendes forretning tog fart, sparede hun penge op hver måned og nægtede sig selv alt. Inden hun skulle føde, planlagde Svetlana at købe og indrette sit nye hjem. Manden er skræmmende, men hun er ikke bange for ham. Hans hænder er dækket af blod. Vi har oplysninger om den mand. Men før Svetlana Robkos lige er fundet, kan vi ikke objektivt vurdere hans involvering. Han vidnede om, at han ikke havde mødt den forsvundne kvinde. Ingen vidner har bekræftet at have set dem sammen, så der er intet juridisk grundlag for at tilbageholde ham. Jeg er sikker på, at Svetlana blev myrdet. Jeg ser en stor vandmasse, stille vand. En sørg? Det er væk fra vejen, ned ad en sidevej. Tak, Olena. Cirka 30 kilometer fra byen, i retning mod Svetlanas hjemby, har vi fundet flere søer. Men eftersøgningen besværliggøres af vinteren. Dykkere kan ikke opholde sig længe i det iskolde vand. Efter flere mislykkede forsøg blev dykningerne indstillet. Vi dykkede omkring 5 gange i det angivne reservoir, men liget blev aldrig fundet. Kunne det tænkes, at hendes lig ikke er i vandet, og at Svetlana stadig er i live? Men hvor har hun været i alle disse måneder? Sidst sagde du, at vi skulle lede efter Svetlanas lig i vandet. Her er kortet over området. Vi har tjekket alle vandområder, men fandt intet. Er du helt sikker på, at hendes lig er i vandet? Næsten helt sikker. Men jeg forstår ikke, hvorfor I ikke har fundet hende. Ja. Må jeg se kortene? Jeg holder mine hænder på dette kort. Dette område. Hun er her. Jeg havde et syn i spejlet. En krop, der sank. Ned, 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 ned. Forsvandt under vandet. Dmytro, vis mig venligst præcis. Her er mere detaljerede billeder. Hvor I har let. På denne sø er der fisk her. Ja, det er en sø. Bredden er dækket af rør. Rør. Og dette er det gravet ud af mennesker.
Ja, det er et stenbrud. Her er et mere detaljeret Svetlanas lig er et sted her i en grav, gravet af gule maskiner. billede af det. Før stenbruddet blev oversvømmet, havde det spiralformede nedgange. De udvandt klippestykker. Senere blev stenbruddet fyldt med vand, og noget udstyr blev efterladt. Hun er her. Hendes krop kan ikke flyde op, da den er bundet til en stor sten. Søgte I grundigt i dette område. Hun er der ikke. Ja. Men her mærker jeg varme. Ja, helt bestemt. Tjek dette sted. Dette område nær bredden. Hun siger til højre. I var tæt på, men jeg er herover, hvor I søgte, men lidt til højre. Hun er cirka her. Tak for oplysningerne. Vi vil helt sikkert undersøge bunden af stenbruddet grundigt igen. I flere uger gennemsøgte dykkere det præcise sted i stenbruddet, som den clairvoyante havde udpeget, men det gav igen ingen resultater. Dybden er stadig ukendt. De lokale siger, den er op til 100 meter med mange afsatser og skrænter. Efter gentagne mislykkede forsøg trækker redningstjenesten sine dykkere tilbage. Etaten mangler ressourcer til så langvarige eftersøgninger. Politiet indstiller også deres indsats. Vi kunne ikke undersøge stenbrudets bund uden specialudstyr. Kystlinjen falder stejlt af med kun en lille afsats på 15 x 10 meter. Udover den er der en stejl skrint. Svetlanas venner beslutter at fortsætte eftersøgningen selv og hyre en privat dykker. Venner, nære bekendte og klassekammerater gav et bidrag. Naboerne også, hvad end de kunne undvære. Pengene dækker mindre end en hel dags eftersøgning. Ingen resultater. Hun kommer til mig i drømme og bønfalder. Jeg er nær. Hvorfor leder du ikke efter mig? Olena, find mig venligst. I total desperation ringer kvinden til den clairvoyante igen. Olena Kurilova fastholder sit syn. Der er adgang. Man kan køre dertil. Olena, hvis du giver op, finder ingen hende. Næsten et år efter Svetlanas forsvinden, beslutter hendes veninde at finansiere endnu et dyk i stenbruddet. De siger, jeg er dum og skør. Denne gang tager Olena med dykkeren ud til stenbruddet og følger hver en instruks fra den clairvoyante. Hun håber på et mirakel, og så sker det utroligt. Knap en time ind i eftersøgningen chokerer dykkeren Olena med nyheden om et frygteligt fund. Dykkeren svømmede langs kysten. Da hans iltflaske var ved at være tom, og han kørte på reserven, besluttede han at svømme lidt længere. Det var der, han så en silhuet under vandet, der lignede en menneskekrop. Var der noget bundet til liget? En cementsæk med et bokserræb. Tak til den synske, der viste os det præcise sted, vi fandt Svetlana Hrobkos lig. Som læge har jeg set meget, men det jeg så dengang er ikke for sarte sjæle. Det bokserræb strammede om hendes gravide mave. Hendes fod var så lille. Hun var så lille. Men hvem kunne tage livet af en skrøbelig kvinde 7 måneder henne på så frygtelig en måde? Politiet mener, at morderen er en af Svetlanas bekendte, som hun havde et romantisk forhold til. Han havde et motiv, $25,000, som hun havde betroet ham, og det virker ikke til, at han havde til hensigt at give dem tilbage. Data viser, at den mistænkte var sammen med hende tæt på stenbruddet, lige før hendes telefon gik offline. Data fra mobilmaster viser, at begge deres telefoner var på samme sted. Svetlanas telefon blev aldrig fundet. Først påstod manden, at han ikke kendte hende. Efter politiet undersøgte hans telefon, ændrede han forklaring og sagde, at han gav hende et lift og satte hende af i landsbyen, hvor stenbruddet ligger. Kan du beskrive, hvad der skete den dag? Den morgen tog Svetlana afsted for at møde ham. De mødtes på et aftalt sted. Inden Svetlana købte lejligheden, planlagde hun at få sine penge tilbage fra den mistænkte. Hun troede, at pengene lå i en bankboks i en af byens banker, men undersøgelser viste, at ingen bank havde en boks registreret i hans navn. Han påstår, at han aldrig tog nogen penge fra Svetlana.
Indskud var ikke almindelige her. Hun sagde, Olena, hvor skal jeg gøre af de penge? Hun havde ingen steder at gemme dem, så hun spurgte sin ven. Han sagde, selvfølgelig, intet problem, jeg har en bankboks. De er i bilen. Den kører af vejen. Han griber hende sådan her. Hun kan ikke trække vejs. Han ser fat så hårdt, råt, voldeligt. Han kvæler hende. Svetlana Robko blev ganske rigtigt kvalt. Hendes lig blev smidt i stenbrudet efter døden. Der var intet vand i hendes lunger ifølge obduktionen. Hvad var den sten, hun var bundet til? Det var en sæk cement. Jeg forstår. Cementen blev til en sten. Dækkene, han brændte dem. Han vaskede bilen besat og fjernede derefter hjulene. Politiet har overvågningsbilleder fra en tankstation. Den mistænkte tog dertil for at skifte dæk på sin bil. Ja, han byttede gode dæk ud med dårlige. Stenbrudets bred består af ler og sand. Små partikler sætter sig fast i dækmønstret i lang tid. Desuden efterlader dækspor tydelige aftryk. Han har måske skiftet dækkene for at undgå at blive fundet. Det er utænkeligt. I 8 år sparede Svetlana op til et hjem og nægtede sig selv alt. Ifølge hendes venner gav hun hver måned hele sin løn til den mistænkte til opbevaring. I 8 år forsørgede hun økonomisk sin morder. På nuværende tidspunkt peger alle beviser på ham